det samme som sinus til x plus h minus sinus til x divideret med h gange h divideret med ab. Og det vi har gjort, det er jo ikke bare, at vi har forlænget den med h, men vi kan også se her, at linjestykket her, h, det er jo så det vi kalder ab overbud på tegningen. Så vi egentlig bare forlænget med h. Okay, så skal vi så bruge de her oplysninger til beviset, og der tager vi udgangspunkt i den her. Så hvis vi bare tager den herfra. Så kan vi se, det er jo det samme, så skal der ikke snurre. Har ikke snurret her. Og så har vi så den her, og så starter vi med, at vi forlænger den med AB, så vi sætter længden af AB på her, og vi sætter længden af AB på her. Og der bruger vi bare helt almindelige regneregler. Og så ved vi ved vi jo, at det der er lige med det der, og så kan vi jo se, at denne her oppe, den kunne ligne den her, bortset fra h'et, så kan vi så omskrive den til, at altså hvis vi sætter cosinus ind i stedet for, så vil vi så få, at cosinus af en vinkel, så er lige med AB, som vi så kommer til at blive stående i den her h, fordi at her, der har vi jo alt det her, der simpelthen går ud, så har vi AB over h, og så har vi erstattet det med cosinus til v. Og så fra den vi havde som opgave 2-rapporten, der ved vi jo, at v er det samme som x plus h over 2, så kan vi så sætte ind på v's plads, så vi siger, at cosinus af x plus h divideret med 2 vil også så være lige nu ab divideret med h. Og så ved vi jo, så nu kan vi så sige, at cosinus af x for h gående med 0 fordi at man kan sige, at når buestykket nærmer sig h, så har vi linjen AB, og det vil sige, at når AB over h nærmer sig 1, så vil h nærme sig 0, og så har vi så fundet en differentialquotient, altså en grænseværdi for sinus.